Eller lige det der lige i venstre. Ja, bare kom ind. Ja, Jeg lavede den dag, kom hen. Nej, cheeseburger er 6 Ja, kan man stå der her og bare Hold fucking god og rejse fortsættes du siger op for mig. Ikke sådan et siden af altid, siden af fucking, siden af altid. Jeg har ikke set ud for hun, når jeg er udrigtet. Altså, jeg tager ham det her med også. Ja, og du har været på mor. Allerede her, jeg vil bare tænke over, hvad jeg gør. Jeg ser rigtig mange på det. Nej, der er så tørt, du kan Jeg er på vej ned. Jeg får ikke kaldt for altid, der er sådan. Jeg tog det reaktion. Det er alt også. Det er det der. Har man ikke sådan den her hånd, så bliver jeg masser. Du støtter mig, så tager jeg bare. Det er ikke sådan, måske. Så må jeg gerne her. Gør det. Det er lidt større. Jeg ser ikke mange. Kæmper her. Så når de ikke kan mere. Så må de her nu. Og det skal jeg af med. Så i stedet for, jeg holder den strak her, når han kommer ned. Men lige i det øjeblik, mærker jeg, at der sigter. Den her, det er min kickstand. Det er ligesom den, der sidder hjemme på blødrammen, der får hentet bælgen i at falde bag over. Hvis Karl han trykker på mig her, så er der noget, man lægger noget. Men hvis jeg strækker min arm her, og han trykker ned, så er jeg ude på ryggen. Så her, Karl kommer ind, jeg bevæger mig, og i det øjeblik, han kommer ned, så kommer jeg ud. Virkeligheden, det jeg tænker over, det er, hvor hans balance er hele tiden. Hvis han sidder sig ned på den der side, så kommer jeg ud og får mine ben imellem. Hvis han prøver at komme ind over mig, så kan jeg bruge det ud til at komme op. Det hele drejer sig om balance. Så vi prøver lige at starte med, at vi laver en simpel pass her. Og så prøver jeg at holde min arm strakt her. Og lige så snart jeg føler, at den her arm der er ved at bukke, så lader jeg ham falde ned på albuen, og så cirkler jeg min arm ind. Så simpelt er det. Jeg laver bare sådan en svømmetag på. Jeg er her. Min kickstand er ude. Jeg er på siden. Jeg er ikke på ryg. Jeg holder igen, og jeg flytter mig. Men det øjeblik, jeg føler, at den her ikke længere kan holde for pres, så lader jeg knap falde ned på det stykke her lige under min albue, og så cirkler jeg min hånd ind. Prøv at komme ned. Bare helt ned.
Jeg kan holde Karen med min albu og cirkle min hånd. Ja, jeg kan holde ham udstyrt. Jeg behøver ikke engang at bruge min hånd. Så kan jeg cirkle den igennem. Fordi jeg ikke bruger min hånd til at holde fast i omvendt. Okay? Så prøv at se, hvordan det ser ud under Karen. Jeg er her, og i det øjeblik, jeg føler, at den her svingter, falder ned, og så binder jeg hører hånden, så det svømmer til en måde. Okay? Og lad ham falde. Prøv at have samme momentum, som han kommer med, til at faktisk have svægt ind over nu. Okay? Skal vi lige prøve? Så vi kan lige til at fungere her. På samme tog. Og når vi laver sejlen på, prøv at se, at vi finder nogenlunde samme størrelse her. Så vi starter her. Når han kommer ud af dine ben, når han kommer ud, så sætter du et frame op på hans skulder. Okay? Ja. Okay. Lige en hurtig ting. Ingen af mine hænder er i hoften på ham. Så vil jeg allerede to gøre det. Sætter den her hånd op, og så den her gør den op. Begge hænder er inde på hans arm. Den ene er længere ned, og den anden er helt op, lige for hans skulder. Så jeg bruger begge mine hænder på armene. Min ene hånd går ikke ned på hoften for at prøve at få helt mere på det. For jeg accepterer, at han kommer ind på et eller andet tidspunkt. Så bruger jeg det her. Så prøv igen. Begge hænder op på indersiden og kontrollerer den fjerneste arm. Der er stadig en hånd i hoften der. Og den der skal være herovre. Begge hænder på den arm. Yes. Kom op på siden. Sådan der. Yes. Whee! Det så godt. Det er så nemt ud, hva'? Ja. Prøv en af jer kommer bare her. Så er lige, hvordan det er. Jeg bruger slet ikke mine hænder her. Hvis han er stadig helt derude, så skubber han her. Men jeg kontrollerer her. Skal være små, ikke? Det er den her. Så jeg er her. Lige snart hans vægt kommer ind, så kan vi cirkle den hånd der. Fordi når han bare ligger her, prøv at lægge alt din vægt i. Jeg kan stadig ned frem og tilbage. Min trykker der ikke på min hånd. Ja. Jeg lader ham ligge her på, så min hånd er fri til at bevæge sig. Ja, men så bliver det samme. Hvis du får sådan her, og resultatet bliver det samme, hvis jeg vil. Og lige det splitsekund, nu siger jeg, at man ikke må ligge på ryggen, men lige det splitsekund, han falder ind over, så må man komme ind over. Så bruger han 3 gange, så må man komme ind.
sætter af med de her ben, gør det stift, så kan du faktisk holde mig der, selvom man prøver. Kan du mærke det? Så holder du med den der. Og hvis du gør det, så kan du svære den her. Ej, jeg vil bombe, hvis det er sammen med det. Så laver vi ordentligt op. Vi har til at tage det. Ja. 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 Nu er du også ved. Nu tager du den side control der. Det kommer vi også til. Lige op på knæene her. Fordi så trykket. Du kan prøve at trykke på flad. Ikke også? Det gør vi, hvis du sætter den anden vej. De går også bare sammen. To. Jeg viser lige hurtigt. Kom her. Kom herned. Jeg lader ham trykke her, når han kommer forbi. Jeg holder min arm. Jeg fik min arm på indersiden. Han trykker lige så snart, at der kommer for meget vægt på min arm, den bøjer. Så lader jeg ham ligge her. Så cirkler min arm. Ja. Vi har alle sammen lavet det første gang. Han prøver at komme op igen. Han prøver at passere. Jeg holder ham herude så langt jeg kan, men i det øjeblik min arm den bukker, så lader jeg den bukke. Jeg prøver ikke at holde igen her, for så bliver jeg trykket flad. Jeg vil ikke lidt på ryggen. Så i det øjeblik, at min arm bliver trykket ud, så lader jeg ham falde ned på alle benene. Det gør den her flere. Selvom han ligger nu, prøver jeg gerne lige væk på. Så kan jeg stadig bevæge den her. Fordi han ligger her. Og det gør, at jeg kan cirkle den her arm. Hvis jeg har din venstre Prøv det. Prøv at arbejde med den. Jeg vil gerne have, vi irriterer ham her. Vi prøver at komme her, når vi ser mig. Vi skal bare her, ikke? Så er jeg bare irriteret. Så det her kan prøve at forsøge og gøre mig flot. Ja. Jeg tvinger dig til at lægge så meget tryk ind, at du falder. Det er svært for mig, hvis du bare sidder her og skal jeg bare tage mig højt. Så jeg er nødt til at gå nok til og så tager jeg ned. Så der er så meget tryk på. Jeg skal ikke holde til, og så slipser det også til nogen. Det skulle sige til jer, glad for mig selv. Ja, op på knæene, Når du har fået andre, kom op på knæene. Når du har den underhånd, lige så snart får den underhånd. Så bomber jeg herop. Så lad jeg arme sådan der. Ja, vi går lige videre. Fordi der er allerede spørgsmål til den næste her. Det er skide godt. Prøv at komme her gang. Gang kommer ind i mig. Det lykkes mig at få lavet en underhud. Ikke også? Og så siger folk, ja, hvad så herfra? Jeg bruger det her ben til at sætte af fra. Det her nede, min kraft, den kommer fra. Og så laver jeg et svømmetag den her vej her. Jeg fik det, jeg gerne vil have. Jeg fik begge parens hænder i jorden her. Hvis jeg holder den her, ikke? Så kan jeg bare komme op på mit knæ. Jeg kan også vælge at komme op her først. Hold det op. Og komme op. Det smager behag. Jeg kan bedst lide den her, når jeg først kommer ind her. Så når jeg har fået begge hænder i jorden, så lægger jeg mig op på min skulder. Og vi på min knæ under mig selv. Og så kommer jeg op. Fordi allerede her er position, så jeg begynder at tage ryggen og andre ting. Fordi jeg vil holde det her momentum med, at han er ude af balance. Jeg vil give ham et øjeblik, hvor han kan sætte sig tilbage og komme tilbage i balance. Jeg bliver ved med at udnytte det frem og tilbage. Og det er hele hemmeligheden.
Der er 3 ting, vi skal tænke på, når en modstander kommer op på siden af os. Det er, hvor er hans balance? Jeg må ikke give underhook væk, og jeg skal være på indersiden. Det er i virkeligheden det eneste, der skal gå igennem mit hoved. Så når han kommer rundt her, og kommer igen, kom. Ved at sætte mine hænder her, så er jeg på indersiden. Begge mine arme på indersiden. Jeg tillader ikke, at der kommer en herind, fordi så går den rundt om mit hoved. Så er jeg for. Så jeg er altid på indersiden af den firkant. Prøv at se der omgang. Der er en firkant der i Karls skulder. Der er skulderlinje og ned til hans navn. Den firkant skal jeg eje med mine albuer. Så når han kommer ind her, så sidder jeg herinde. Hvis Karl prøver at cirkle den der arm ud, så er jeg tilbage. Fordi min cirkel er mindre end Karls. Jeg kan lukke den ind, og han går ud, og kan lukke den ud, når han går. Så prøver jeg det, jeg gerne vil have. Så jeg prøver at frustrere ham så meget som muligt. Han har 2 muligheder. Enten kan han læne sig tilbage, eller også så kan han læne sig væk i jorden. Det er også, hvis han vil blive ved at bruge den position til noget. Det de fleste gør, når det er MMA, at de siger, fuck det der, jeg gider ikke det der i min jitsu. Det er også. Så de sætter sig tilbage på knæet og så. Og bare sætte noget på knæet der. Så kommer hans vægt baglæns. Og nu kan jeg slå, fordi hans vægt er her. Så det er hans vægt der heroppe, så kan jeg ikke slå. Og nu kan jeg ikke lave mit move, fordi jeg har ikke kontakt med ham. Her er der hul imellem, så der skubber jeg fra ham i stedet for at få mine ben i hinanden. Så gamet ændrer sig hele tiden. Og på et tidspunkt giver jeg min underhook væk. Når jeg sidder her i min kickstand, læg mærke til mine albuer, hvis I kan se herovre. Mine albuer, den lander altid på indersiden i hans armhule. Jeg tillader aldrig, at min arm kommer herover. Hvis det sker, så begynder jeg at arbejde på noget andet. Okay? Så når han kommer ind og han kommer ned, så får jeg automatisk den her underhook. Hvis han der, så ruller vi op den anden vej. Men det er balancen. Jeg skal bare tænke på, jeg må ikke give ham en underhook. Jeg må ikke lade ham være i god balance. Det er også. Og jeg må ikke lade ham komme på indersiden. Det er de eneste 3 ting, der skal gå igennem i hovedet. Når han kommer på indersiden, så er jeg for. Så bliver jeg trykket flad. Og så snakker vi nogle helt andre steder. Det skal nok tage et par stykker lidt med. Det er også. Fordi det kan han gerne med på bare komme med en god side control. Ja. Det er ikke god side control. Op på din dag. Ja, helt op på din dag. Ja. Ja. Så du vil være i balance, så du ikke har for meget vægt ind over, og du ikke har for meget vægt baglæns. Lige præcis. Du vil være der. Det er også godt, hvis du kan komme helt derind under den her. Det er nu bedre. Den er god side control. Nu kan du se, det jeg kigger på nu, når jeg ligger i en dårlig position, det er, hvilken vinkel har Karl. De fleste de tænker, at jeg har en move derfra. Hvis du går lidt længere op under min arm her. Hvis han ligger i 90 grader på min krop her, så er det næsten lige meget hvilken move jeg laver herfra, så kommer det til at blive sløjt. Jeg er nødt til at ændre vinklen. 90 grader det er alt for meget vægt, jeg skal manipulere med. Så enten så skal jeg have ham ned mod min egen hofter her, eller også skal jeg lokke ham til at komme op over mig. Og gå under. Okay. Men så længe han ligger 90 grader på mig, så virker min escape selv. Så jeg er nødt til at ændre vinklen, hvis han ligger der. Der er 2 gode måder at gøre det på. Nu tager vi lige først bare på et bil dernede. Hvis han ligger nede, der, hvis han ligger diagonalt 45 grader ovenpå mig, så laver jeg min svømmetag herfra. Så bekymrer jeg mig ikke engang om underhooken. Så laver jeg det samme svømmetag og kommer op på skulderen her. Jo længere jeg kan komme op på hans hoved uden at miste det, jo bedre. Det her det er alt, hvad jeg skal bruge. Det er også herfra. Det er også, der kan Karl, han vil sandsynligt komme tilbage ind i mig. Så kan jeg enten komme den vej, hvis jeg kommer mere ind over mig, så bliver han på underhooken igen. Okay? Jeg ved godt, det er meget lige nu. Men tænk på vinklen. Hvis han er hernede, hvis han er tæt på min hofte, så er jeg griber jeg hovedet. Hvis han kommer op den anden vej, det er også han. Og prøver at cirkle op, så jeg ikke længere kan få fat i mine hofter. Det er også. Så kommer jeg på indersiden. Herfra har jeg også move. Okay.
Men jeg er nødt til at manipulere med hans vægt. Hvis han sidder i 90, prøv at se her. Kom ud, Karl. Det er næsten umuligt, hvis jeg ligger i 90 grader. Han er nødt til at ændre vinklen først. Den er meget stærk, så det kan godt lykkes. Der er altid regler for undtagelsen. Så lige så snart jeg går ind, så vælger jeg med det samme. Hvis jeg kan komme på det her, så har jeg allerede vinklen. Vi knæk og ind, og jeg er ikke. Det er det eneste jeg gør. Hvis jeg kommer ned tæt på mine hofter, så tager jeg den her op. Tændingen vil have det her stykke på indersiden, lige op i hans tænding. Og så laver jeg en bro op på min ene skulder. Og man imponerer med en helt hans. Her er noget balance. Man kan få det her ben ind. Og så er der en dag. Okay. Så bum. Vi laver det samme. Han kommer ned, men nu kommer han på indersiden. Godt. Det vil sige, at jeg får en dårlig position. Det næste, der sker, det er, at han får fat på hovedet på mig. Og så er jeg fucked. Men hvis jeg når at komme herind, inden han får fat i mit hoved, så kan jeg manipulere med hans balance ved at angribe ham helt op på toppen af hovedet. Hvis jeg gør det med min hånd, så cirker han bare sit hoved igennem. Kommer ikke til at virke, og så er jeg endnu dårligere position, end jeg var før. Men hvis jeg gør det med min arm og hele min krop, så er det svært for ham at komme ind igen. Giver det mening? Så nu tager vi lige den næste escape. Han ligger i den her position. Nu har han fået en rigtig god strækfunktion. Det her det lover. Ja, bare blive der, fint. Nu har jeg ham længst ned den vinkel ned mod min hofter. Så jeg griber i hovedet. Jeg går i stor bro, og jeg kigger den vej, jeg går i bro. Og kommer herop. Og så kommer det her knæ ind. Her kan jeg begynde at tage den her arm. Jeg kan begynde at skabe afstand. Og så har jeg en kant derfra. Giver det mening? En ting, I også skal tænke over, hvad er det at bruge til? Ved at overstå, eller ved at angribe? Det kan man lige så godt begynde at lægge ind i sine planer med det samme. Fordi det nytter ikke noget at lave de her jiu-jitsu moves, hvis man ikke har angreb for noget fra. Giver det mening? Godt, prøv den gang. Jeg ved godt, det er lidt rodet, men det er faktisk fordi konceptet er vigtigere end movement. Det her med at forstå, at man skal ændre på en balance hele tiden. To side controls, hvis du har crossface, og du har en underhook herovre. Læg dig ned og accepter det. Bum. Sådan der. Laver et kæmpe svømmetag op på den skulder deroppe. Ja. Og hvis han ikke gør noget, så vælter han. Ja. Ja. Ja, det er den anden side. Og den skal helt op på kronen af ham. Kan du mærke det? Og så op på skulderen. Se her. Jeg har ikke så langt over hovedet, kommer så op. Yes! Ja, næsten. Ja. Kan du se, hvordan jeg ligger? Prøv at se, hvordan din ben ligger. Du ligger på bumpen. Jeg switcher lige mine ben. Også selvom jeg ligger på ryggen, så holder jeg stadig mine ben. Så jeg har power her. Ikke så meget fokus på underkroppen. Fokus på at komme op på kronen og hovedet på ham. Den arm, der er oppe ved hans hoved, den her det bliver noget lort, hvis du bruger der. Så den der skal også op på den skulder. Du skal lige have fat i hans hofte og presser ned med den her position, der er her. Sæt den her. Sådan der. Og så laver du en kæmpe bro op på den skulder der. Nej, den anden vej. Det er forkert vej.
Lidt. Og jeg tror, jeg kan finde hånd. Men jeg får 5 spark her. Rigtig god spark. Ja, det er nok nogle næver, der er gået. Ja, 2 gange. Så hvad skal jeg gøre? Nu tager jeg sejt. Nu kommer jeg ikke sejt på. Ja. Jeg skal bare hen på sejt. Jeg skal lave man kan lave de skarpeste ting. Ja, lige for ja, sådan der. Og så nu var vi i gang. Hvad skal du? Ja, lige så det er ordentligt. Ja, præcis sådan der. Præcis. Ja. Det er rigtigt, det du gør. I stedet for at få en rulle op. Og så har jeg det meget op over en fjerde. Det er meget dårligt. Nå? Det er fint nok. Yes! Men det er ikke også. Det er jo Der var en musse. virker det? Altså nu er jo længere jeg kommer op på hovedarmen, jo nemmere bliver det at manipulere med. Det er rigtig svært at skubbe mig her i halsen. Det er rigtig nemt at skubbe mig heroppe. Jeg vil minimum være på øverresten. Hvis jeg kan komme på min overarm helt op i den til endnu bedre. Jeg rækker op og så... Jeg kommer til at stille. Kom, så gør jeg det. Ja, min kraft kommer på benene. God rest. Men i stedet for som vi plejer at lave rest, og så laver vi det i en bevægelse, hvor jeg bare kaster dem op. Det er op og nu. Jeg vil bare ved på. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvad der sker derfra. Der er 2 muligheder. Enten så ruller han, eller også så sætter han hånden i måtten, og så bruger vi det til. Nå, så det er rigtigt. Sådan der. Sådan. Så. Prøv at tænke, lad være at tænke så meget siden, og så mere op over hovedet. Kom op med de tunge hår. Jeg kigger efter den hånd lige fra. Du får langt nede der. Jeg peger. Jeg vil have min hånd ned i gulvet. Wow! Så bliver det lige pludselig noget helt andet. Ja, men nu skal mere eksplosivt. Første gang, jeg har Husk mit hoved til at få hovedet. Du skal komme på benene. Og du får langt ned på halsen af ham. Op på hovedet af ham. Bil hans øre. Yeah! Ja. Ja, så det er det andet move, vi laver. Så laver vi ikke det der. Jo. Så skal du ændre vinkel. Du skal
henter vi ind til ham. Ja, så ruller du. Ja, du hiver under armen, så hiver du bare. Ja, det er fordi, jeg appellerer. Ja. Ja, hvis han ligger i Kesa Katami, den tager vi sgu også. Godt. Der er stadig mange, der gør det. Jeg ved, nej, det gør det. Så du skal tage en Kesa Katami. Du ligger også i studiet til starten. Ja, altså lige på sig. Ja, det er ikke noget værd, hvis du tager den her runde. Hvis du har fingrene der ud til siden, ikke? Prøv at tage det ud, hvor du havde det før. Så er det rigtig nemt for at komme ind her. Så du begynder at skubbe dig væk. Hvis du kommer helt op, ikke? Der er en lille escape, vi kan lave herfra. Jeg har lige musik, men jeg har den her, så det får du ikke lov til. Og når jeg er klar, ikke også? Så sætter jeg gøre med mine hofter. Jeg bliver ved med at lukke vinklen lidt ind. Og når jeg er klar, så lukker jeg mine hænder bag ham. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvilket greb jeg får, om det er et græsgreb eller det her greb, ikke? Så vil jeg bare den her vej forover. Det er rigtig snedigt nu. De færreste, de kender den ikke. De tror, at den ruller til den ene eller til den anden side. Men i stedet for, så ruller jeg ham op over hovedet på mig selv. Igen. Så jeg holder ham her. Jeg kan ikke komme på indersiden, fordi Karen han lukker her. Så jeg kan ikke komme herind og skubbe ham væk. Så jeg ved, når jeg flere lukker mig her. Og så ruller jeg ham faktisk bare den vej, hvor han selv løber. Jeg lukker mine hænder bag ryggen her. Jeg laver en bro, så jeg læser vægten herop. Ja. Han er nødt til at tage af med sin vægt. Om det er hans hoved, der kommer op, eller hans hænder. Det er fuldstændig bare. Lige så snart jeg har læst vægten af mig selv, så er det meget nemmere for mig at rulle ham på den anden vej. Prøv det. Den bliver jeg rigtig glad for. Den er nem at lære, ikke også? Og det virker, når de sidder i en rigtig god pisse, de starter. Nu skal du bare... Ikke? Nej, sådan noget. Den her tror jeg, du skal have på under min... Lad os høre. Og så er det præcis, okay? Ja, der ændrer vi vinklen, så vi hoften ud af hoften, ikke også? Hvis han ligger 90 grader, så skal jeg løbe ham ned først, før jeg kan lave den. Ja, altså det, vi kan så samme, hvis du svinger det her ben, det andet ben ind, og det er ikke ja, du lægger dig ned på den her hofte. Lægger ned på den her hofte. Kom her, så. Sådan der. Nej. Nej. Op. Ja. Det kan være. Luk. Det er præcis. Grunden til, at du skal ligge han til så skal du lukke vinklen. Og nu får du op over hovedet, hvor du sidder her. Det der ben. Og så må du dreje rundt og dreje på bordet. Så går jeg herop. Drej mig også. Og så bruger jeg mig. Og så der sker vel. Den her. Den her, yes. Og du skal bare på sådan her side. Det er bare klar. Jeg skal op med hoften. Ja, det gamle, så er du godt. Skru op der. Ja. Ja, det er også fint. Samme udvirke. Ja. Ja, og så bryds. Ja. Bingo. Men prøv først at opad, og så rulle. Fordi hvis du gør det der, ikke også, det kan være rigtig svært at svinge en stor modstander derfra. Så jeg skal først have læsset hans vægt af mig, og når vægten er af, så er det rigtig nemt at rulle. Ja. Ej, det er forkert side control. Ja, det her ben går helt herop. Sæt dig ned. Sådan der. Ja, og så op over hovedet på dig selv, og så rulle ham den anden vej. Ja. Lige præcis. Sådan der. Prøv igen. Så nu min tur også. Ja, prøv lige at give hinanden lidt plads her. Prøv at komme lidt op. Det her. Det der. Så du kommer, du jagter hans hofter der, lukker hænderne mere bag ryggen på ham.
Ikke også? Bum. Godt. Og så får du et brud op over hovedet på dig selv, og så ruller du hånden. Ja, yes. Ja, det er ikke smukt, men det kommer. Det er fint. Du fik idéen i det der. Ja. Så det er faktisk sådan det her, jeg laver. Når jeg skal lukke mine hænder, så holder jeg ham tæt. Godt. Og så lader jeg mine ben lave arbejde. Okay. Og så når jeg er her, så ruller jeg ham den anden. Okay. Der er stadig lidt af jer, ikke også, der stadig har en tendens til at gøre sådan her. Okay? Min første bevægelse er en brug med begge fødder op over hovedet på mig selv. Ja. Jeg fokuserer slet ikke på at svinge ham til siden endnu. Nogle af siderne. Ja. Jeg kan godt vælge at gå lidt op på min ene skulder, men i virkeligheden så krammer jeg ham her så meget som jeg kan. Lukker afstanden og bruger mine ben til at få ham herop. Når hans vægt er læsset af mig, så kan jeg rulle om den anden vej. Okay? Men det ser meget godt ud. Er det det? Skal vi rulle, eller skal I have en til? En til? Er det en? Ja. Og så tager vi en til. Det bliver også lidt manipulering med hans balance. Nu i stedet for at sidde der, så har de en tendens til at sidde på sin knæ i en full side control. Det her, ikke også? I 90 grader. Møderen. Her kan jeg ikke lave den, jeg lige har lavet, ikke også? Og jeg kan heller ikke rulle ham, fordi han sidder i 90 grader. Han sidder i god side control, og hver gang jeg prøver at ændre vinklen, så går han bare med. Så han sidder i god side control. Ikke også? Her kan jeg gøre noget andet. Hvis jeg ikke kan manipulere med hans vægt med min teknik, så bruger jeg mine ben som et svingehjul i stedet for. Så jeg tager mine ben op, ikke også? Og så svinger jeg dem over til siden. Nogle gange, så vælter de. Men i de fleste tilfælde, så sætter de hoppen ud. For at komme op igen. Men hvis vi kan rulle hinanden rundt på den måde, fint nok. Men hvis jeg ikke kan, og hans hånd kommer i hånden, den anden. Så jeg tvinger ham til at sætte den hånd ud. Og så prøver han at komme tilbage igen. Og så giver det mig en underhook. Ja. Så jeg bruger den her ubalance, jeg skaber, til at få min underhook. Og komme ind under. Herfra går jeg brug igen. Ligesom vi gjorde med hovedet før, ikke også, hvor jeg skubbede til kronen på hans hoved, så bruger jeg bare min underhook i stedet for. Det er nøjagtigt det samme. Okay? Og det virker endnu bedre, hvis jeg kan gøre det, mens han er på vej tilbage. Ikke også? Så han har en god side control. Okay? Jeg bruger mine ben til at sætte ham i svingninger. Og når han kommer tilbage, så har jeg en underhook, jeg kan tage med tilbage. Okay? Så prøv lige ud her. Jeg ligger fladt på ryggen, jeg er i en skidt position. Så svinger jeg mine ben op her, og med kraft. Jeg bruger simpelthen hele min hvad kalder man det, momentum på at få svinget ham så langt over. Jeg har så meget vægt i ham som overhovedet muligt, så jeg tvinger ham til at sætte den hånd ud, hvis han skal stoppe sig selv. Gør han ikke, så falder han. Okay? Så jeg kommer herop, og lige så snart hans hånd kommer ud, så ryger den her op. Tit og ofte så skubber de sig selv baglæns, fordi vi ikke er ude af balance her. Og så angriber jeg med den, vi lige har lavet. I stedet for hovedet, så bruger jeg bare en underhook til at skubbe den her op. Okay? Så samme skab. Og så vil jeg finde ud af, at jeg rent faktisk kan manipulere med hans vægt her. Lige så meget, der skal til. Jeg er fuldstændig ligeglad. Okay? Prøv at komme igen. I stedet for den her, så har jeg nu det her. Jeg har stadig loadet op. Og hvis han ikke falder, han ikke falder, han sætter hånden i den derovre. Så skubber jeg fra og får mine ben med mig. Okay? Så i en dårlig position.
Jeg svinger mine ben over til den her side. Allerede, når hans hånd kommer ud her, så tager jeg den her underhook, mens jeg ligger på den her side. Og når jeg kommer rundt på den anden side, så bruger jeg min momentum. Fordi når jeg svinger ham den her vej, så er han automatisk prøver at komme tilbage. Ja, han kommer tilbage, så får jeg det momentum imod ham. Giver det mening? Prøv det en gang. Ja, så ruller du over. Du skal være tættere på. Du har kun 2 muligheder. Du kan blive rullet, eller du kan sætte hånden ud. Jeg føler bare, at vi tager ben op til det her. Ja, så laver jeg den der, og så Eller så trykker det. Det er også en mulighed, man har så. under min ryg. Ja, det er så okay. Men du forstår godt selv, at det er mere bare for at blive meget sådan her. Så der, så ruller du der, så skubber du af. Ja, så den er sådan kommer. Op over hovedet. Eller bare op på knæene, ikke også? Og hvis det ikke lykkes, så vælter han. Prøv at komme ind i det igen, så svinger du bare benene. Fordi så er der afstand imellem jeres hofter. Så udnytter du det rum til at komme ind. Ja! Det der skete, det er også, at vi har ikke. Du stopper midt. Du har allerede tænkt på det næste tur. Vi skal sætte den her hele vejen over. Ja, for ellers så er der ikke noget kraft. Hvis jeg stopper den på halvvejen, så mister jeg den kraft, hvor jeg skal bruge til at svinge. Den kommer op, og jeg svinger hele vejen herover. Fordi jeg vil egentlig også gerne lande lidt på den her side. Så er den med. Og så får jeg den anden. Ja. Ja. Ja, men her der er en mikrosejlkontor, så jeg er oppe i 90 grader. Ja. Ja. Jo. Og så den anden vej. Og så den anden vej. Du har underhuggen. Og så ruller du tilbage den anden vej. Nej, du skal tage din arm. I stedet for at lade det lukke her, du bliver rullet. Så laver du det her op over. Det er som du lavede før. Ja. Så. Jeg bruger mine ben. Jeg kommer ned til siden. Jeg bruger al min kraft. Det er også. Og mens jeg ligger her, så ligger jeg nærmest på siden, tager underhuggen, og så går jeg den anden vej. Den første den ene vej, og så den anden vej. Og tit og ofte, så giver dig selv bevægelsen, fordi når han bliver læsset derover, så har han ikke lyst til at være der. Han vil tilbage, så det kan du bruge nu. Så derfor er det vigtigt, at der ikke lige er en pause, fordi så mister du det momentum, hvor han når for balancen tilbage. Det er det? Ja. Ja, men først så vender du din hofte den her vej, og så ikke så meget. Op med benene samlet. Nej, op med benene samlet. Begge ben her. Og så svinger du dine ben. Så lukker jeg den så før, og giver med det så kombinerer du den, som vi lavede lige før. Man kan godt blive fanget lidt der på halvvejen. Så lukker jeg bare min hænder. Ja, men det er fordi, han vælger ikke at sætte hånden ud. Han har 2 muligheder. Han kan enten rulle, eller sætte hånden ud og stoppe det. Eller han kan læse sin vægt. Jeg kan også vælge at sætte det hånd af ham. Så bruger jeg bare al min kraft på. Faktisk, så er det det, jeg gør. Al min kraft, det er der vej.
Jeg sidder i den. Lad os bare gå lidt ind. Helt meget. Jeg vil have så meget kraft i den her bevægelse, som overhovedet muligt. Okay? Og hvis der er kraft nok til at rulle ham i den bevægelse, og hvis han ikke vil rulle, så sætter han hånden ud. Prøv at se, hvad der sker, når jeg svinger benene herover. Ja, jeg ligger på den her side nu. Putter min hånd i huggen. Der er fri leg nu. Vi ruller her til sidst. Det så skide godt ud. Det fanger I fandme hurtigt, i hvert fald nogle af dem. Men forstår I konceptet med, at det er vigtigt at manipulere med hans balance, end at tænke en eller anden teknik ind i hovedet? Hvis jeg ikke kan få ham ud af balance, så er det lige meget, hvor mange teknikker jeg kender. Jeg er nødt til at få sat ham i bevægelse. Hvordan jeg sætter ham i bevægelse, det er fløjtende ligegyldigt. Vi kan snyde den med mange forskellige ting på at komme herned. Hvis jeg er på indersiden her, ikke? Bum. Hvis jeg gerne vil have ham til at gå herop, ikke? Så finder jeg at prøve at få mit ben ind her, så kravler han den der vej. Kan I se det? Bum. Derfra har jeg bare fat i den her hånd her, ikke? Så ruller jeg ham den her vej. Men hvis jeg er nødt til at finde en eller anden ting, jeg kan sætte ham i bevægelse. Så ruller vi. Skal vi rulle på side control? Gør det. Start på side control. Sætter jeg den. I vælger selv, hvem der skal ligge nederst. Ham, der ligger nederst, han bliver selvfølgelig bedst til det. Nu har vi fået lidt værktøjer til dem alle sammen. Det er rimelig godt sagt. Var det videre siden? Ja. Tror ikke også ikke noget. Ja, det står på den side. Når lige kommer op og tager. Hvad? Kan lige komme op og tager? Nej, det vil være. Det er det. Der er mange af jer, der synes, det er svært. Ikke også? Det skal det være. Der er en grund til, at folk gerne vil være i side control, fordi det er svært at komme ud af. Hvis du spørger mig, jeg tager side control over mouse any day. På hinanden her. Ja, du laver bare koalen heroppe. Så gutter, pas på hinanden, ikke? Ja, nu er der ikke plads. Ja, du ikke komme ud, ikke? Okay. Så må du bare den anden. Der er nederst. Ja, præcis. Og så bliver du bare ved med at rulle ham frem og tilbage, indtil han giver dig noget.
på den, når du laver. Yes. Jeg har ikke noget derfra. Ja, jeg er udmærket. Post op på skubben. Hænderne på ham. Jeg har fokuseret så meget på hans hoved. Hænderne ned mod hans hofter i stedet for. Kravle op på ham og ret dig op. Du kan sidde sådan her. Bare hen. Ja. Og hvis der er slag involveret, så giver du ham en hånd. Fordi så aktiverer du hans arme. Jeg har jo lige vejet en sejr. Bare lige for lavet. Hvordan virker det? Har du fået prøvet det? Ja. Lockdown. Lockdown i Skabe, eller hvad? Her. Og her, ikke? Du kan lave dem begge veje. Men det kommer an på, hvad du vil med dem. Sådan som du har den nu, ikke også? Det er mere en stationær position. Det er, hvor du skal have en pause. Ja. Men problemet er, at hvis du har den vej, at du begynder at rette af, så giver du ham mulighed for at trække det her knæ igennem. Hvad vil du tage den? Hvad siger du? Hvad vil du tage den omvendt? Den der til at holde ham. Ja, jeg vil tage den omvendt. Hvordan havde du den før? Ja. Jeg vil tage den heroppe over min egen fod. Sådan der. Kan du mærke det? Det er mere, den anden er mere en stationær position. Du kan se, du låser også dig selv. Jeg har ikke mere i dag. Ruller bare, så jeg ikke har lyst til. Jo, du kører det hele. Nye marker, vi er i gang. Jeg kan heller ikke slå dig, det er begrænset.
Du er i garden. Kom, slip. Gå. Ryk herover. Vi kan sagtens igen, så bliver en garde derovre i hjørnet. Der er ikke så meget til det. Og så skal så Og så måske få den noget, når vi bliver positiveret. Er det muligt gående? Ja. Det er til hoften. Ja. Og så når jeg lægger på røv. Må du søge mærke. Ja. Skal du være op til? Ja. Må du mærke ind mere. Ja. Jeg ved ikke. Det er også fire. Kom. På siden. Hvis jeg er på siden, ikke? Så kan jeg bevæge mig. Hvis jeg ligger på siden, så ligger på ryggen, ikke? Så tager jeg lidt godt sammen. Jeg har gulvet i ryggen. Prøv at komme ind igen. Ja, så det er bare lige her. Tag ben ud af hans ben. Ben ud af hans ben. Ben ud af hans ben. Der er sådan træden i ham. Ben er sådan fucking god. De bøder bag. Ben er bag hans ben. Ja, så slå bare. Ryk tilbage. Ryk over ham. Ja, når tvinger du mig til at gøre noget, så går jeg her. Herfra, så ligger der ikke tungt på det, så det er svært. Fordi det er så meget til, så jeg følger bare de bevægelser. Her, hvis jeg ligger i den her, så ligger ud i starten, og jeg følger med benene. Tilbage til nogle ting. Whatever. Men jeg vil altid starte med at blod og vand i albuen. Bare så blod og vand mod albuen. Det er sådan her. Nej. Det er også sådan. Du er ude. Kom ned i mig. Og så. Min knæ og min øjne så. Selv det er lige sådan, så nu kan du holde på efter som 16. Det er en frame, jeg kan holde. Ja, men så kommer efter kontakt, så du først skal tilbage til motion. Alt er plads. Du holder på. Tilbage til motion. Og så hvilke albuen til åh, shit. Give me five. Du okay? Sid på din våg. Ja, godt. Nu er ham igen.
Op igen. Og så vælger de albuen med handelsspil. Pas på. Så han der venter. Og resten skal have tilbage. Vælg de albuen med handelsspil. Rejs op i den vælg. Ja, præcis. Jeg kan det op. De er albuen op. Hold fast på inden og så. Det var lang tid uden penge. Og jo mere du prøver, jo mere giver det. Det er også så længe jeg har det, kom så. Vi går herud. Gammel ja. Og kunder. Den samme godt. Er der nogen her, der vil rulle med? Der er en ledig mand herovre. Hvem er ledig? Jeg kan også rulle, hvis der er nogen, der vil. Så tror man jo ikke, det går ondt. Dommeren er ikke klar. Kom så. Og pokkers også. Der hænger en albuen. Det har vi ikke overgivet. Meget langt går jeg arbejde. Jeg ved noget, meget langt går jeg arbejde. Vi skal bare være små i, så vi sidder sammen. Det er jo fordi, at du er en stor i. Og den her, den nye stund okay? Og skal vi tænke det samme, så sammen det samme. Det er sammen på begge to. Den er skal lige over nu, jo. Det er godt. Oh,
Så skal de ører ned i hans ører. Okay? Du skal bare klemme musklen, okay? Så. Ja. Det ved jeg ikke. Ja,